Alsion i Sønderborg er et samlet nyt byggeri på knap 30.000 etagemeter, bestående af Syddansk Universitet, Forskerpark, Koncertsal, hjemsted for Sønderjyllands Symfoniorkester, samt et havnebyrum ned mod Alssund. Bygningen rummer desuden et DSB-billetsal til Sønderborg Station. Det markante byggeri er et resultat af en arkitektkonkurrence, som arkitektfirmaet 3x Nielsen vandt. Realdania har med 70 millioner kroner støttet byggeriet af den nye koncertsal samt etableringen af det nye offentlige havnebyrum. Den verdenskendte dansk-islandske kunstner Olafur Eliasson har udarbejdet en helhedsplan for den kunstneriske udsmykning af det samlede byggeri og udført et kunstværk i koncertsalens foyer. Koncertsalen har plads til 900 tilhørere og anvendes i dagtimerne til forelæsninger og konferencer og om aftenen til kulturelle oplevelser. Byggeriet, der har status af Sønderjyllands nye viden- og kulturcenter, samler som det eneste sted i Danmark både uddannelse, forskning og kultur i ét byggeri.